Skal i skole nu, Christian? Jamen far, jeg ved ikke. Brian er ikke til efter mig i skolen. Men du kan ikke bare blive væk. Ikke hele tiden. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Du må vise ham, det ikke går der på. Ignorer ham. Men det er ikke særlig nemt, når det ikke til en stormer. Jeg ved ikke, hvad du skal gøre, Christian. Men du skal se at komme afsted. Tænk på det gode. Sofie er der for dig. Ja, det er rigtigt nok. Hvad laver du? Giv mig dine frokostpenge, eller jeg smadrer dig. Jeg har ingen penge, jeg svæver. Bare lad mig være. Hold din kæft, din lille lort. Så husker du de penge i morgen. Hvad der skete, Christian? Det var bare at prænde efter mig i skolen igen. Du må altså snart indberette det til inspektøren, for det kan ikke fortsætte. Nej, jeg har ikke noget ballade. Ah! Hjælp! Hjælp, Milan! Ah! Derinde er kommet skade. Jeg må hjælpe. Kom nu, Christian. Vi skal nå bussen. Velkommen til dødens rige. Hvad sker der? Er jeg død? Ja, jeg er Lucifax. Satans højre hånd. Men hvordan? Hvorfor? Du er udvalgt til at være Satans efterfølger. Nej, det vil jeg ikke. Du er en udvalgte. Det kan ikke ændres. Kom så. Skynd dig. Vi er meget nå. Vores mægtige Lucifer har udvalgt dig til at være hans efterfølger, når han snart går af. Men det vil jeg da ikke. Du har ikke noget valg. Det er sådan, reglerne fungerer. Men hvorfor i alverden går Lucifer du af? Du skal gennemgå 3 teste, der hver især tester din ondskab. Okay, men hvad er det, jeg skal... Lad os begynde med første test. Du skal i første test bevise din ondhed. Dette var den stakkels cyklist, du prøvede at hjælpe inden din død. Du skal nu bevise din ondhed overfor ham. Men hvordan? Jeg har aldrig gjort noget før. Du skal finde din indre ondskab frem og bruge den. Gør det nu! Ah, så kan du lære det. Undskyld, hvad? Hun er bare super grim. Tak skal du have. Var det godt nok? Vi må vist prøve med noget lidt mere ekstremt. Kom nu, Sofie. Du vil jo gerne. Lad mig nu være. Men hvad er det, du vil have mig til at gøre? Du skal tage din hævn! Du har nu bestået anden test. Vi skal videre til tredje og sidste test. De kan ikke se eller høres, indtil du krydser denne linje. Men hvad er det, jeg skal? Det skal du selv finde ud af. Der er kun én betingelse. Det skal være ondt. Nu skal I mærke min vrede! Min hævn! Du har nu bestået de 3 teste, og kan nu betragte dig som helvedes nye fyrste. Men! Der må være skeende fejl! Jeg er ikke ond! Du har altid inderst inde været ond, Brian. Jeg hedder ikke Brian. Hvad hedder du så? Jeg hedder Christian. Men vi fik at vide, at en dreng ved navn Brian skulle komme herned. Men det er ikke mig. Det er ham, der har mobbet mig fra min skole. Godt så. Så sender vi dig tilbage til jorden. Er du okay, Christian? Ja, jeg har det fint. Jeg har det bedre end fint. Jeg har det fantastisk. Jeg havde en drøm. Jeg drømte, at jeg døde. Og det er så fint. Det er virkelig for mig til at tænke over. Jeg ved, at du er kort. Tænk at sige det, du føler. Sofie, vil du være min kæreste?